Det ser ud til at gå godt, var Iversen. Nej, ikke cocktail. Ikke et der. Du er åbenbart kommet til penge, var Iversen? Herr Iversen, fladfisk. Hov, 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 hov. Må jeg lige bede om kammertonen, hva? Nu er ikke noget med hov, hov, hov. Og ikke noget med at være hoven, herr Madsen. Det kunne være, at det blev den sidste frokost, du kom til at servere i disse prydelige lokaler. Hvordan skal det forstås? Du er måske ude på skrammer, eller hvad? Nej, jeg må hellere lige ekspedere de her først. Ja, hvis du vil være så venlig at ekspedere dem et ganske bestemt sted hen, nemlig ud. Vi vil gerne have hele lokalet for os selv til den her frokost. Sig mig, der rapplede helt for dig, Iversen. Hvad fanden bilder du dig ind? Herre Iversen, døn torsk. Og hør så her. Det er ganske rigtigt, som du fornemmer, at jeg er kommet til penge. Mm. Og ved du, hvad jeg har brugt nogle af pengene til? Nej. Til at købe denne gamle, rådne rønne med lager, gårdsplads, altankasser, det hele. Er du med? Fra nu af, så har du forpakket dig hos mig. Ja, se så for de fyre ud. Jamen altså. Omgående. Og så vil vi gerne have lidt brød på bordet. Jeg må desværre bede de her gå. Alle borgere er optaget. Optaget? Hvad er det for noget vrøm? Du sidder ikke under de skvatbavianer der. Shhh! Jeg må gentage, alle borgere er optaget. Det drejer sig om en privat barnedåb. De bliver nødt til at gå, ellers må jeg tilkalde politiet. Nej, bevares. Vi skal alligevel gå. Pligten kalder. Kan jeg stikke en arm igennem ham, boss? Klap grødporten i. Nå, bliver det snart sådan noget med den frokost, Madsen? Ja, jeg gør, hvad jeg kan. Ja, det er så det bedste huset for mor. Det er vist godt, du ikke skal drive værtshus med længere, Madsen. Hvad mener du? Ja, jeg sender ejendom til en mand, som kan drive den ordentligt. Jeg har allerede en køber på hånden. Hør, kunne du ikke tænke dig at sælge den til mig? Jamen, jeg får gammel venskabsskyld. Det har du desværre ikke råd til, Madsen. Ja, hvad skulle den koste, Iversen? Her, Iversen. Tak. Ja, jeg må gøre lidt profit. Men okay, altså, hvis du giver frokosten her, stikker mig 5.000 kroner kontant her og nu, uden kvittering, så skal jeg lade den anden handel gå tilbage. For gammel venskabs skyld. Åh, den er mægtig, Iversen. Tænk, jeg vidste jo ikke engang, at bygningerne var til salg. Nej, det kan du da ikke vide, Madsen. Men viden, det er penge, Madsen. Tillykke med handlen, Madsen. Ja, tak.